Der er to venner, der har været spærret ind i en bil siden klokken 8:30 i morges. Nu skal du brænde sådan noget på dig. Men nu skal vi i badeland. Så. Er du klar, Marie? Hvilken hold er du kommet på? Kan du huske det? Præcis. Og nu skal du ud og give den gas. Ja. Skal du vise alle de tricks, du har lært i Sverige? Mhm. Skal de have dig sne på skiene? Mhm. Ja. Seje ski. Åh, en lille kajserpengvin! Åh, en kæmpe stor kajserpengvin! Åh, det ryster vi på hænderne! Åh, det er rigtig godt! Åh, kajserpengvinerne kan hoppe igen! Kan kajserpengvinen gå lidt til siden? Gå lidt til siden? Ja, sådan! Og lidt til den anden side! Ja, det er rigtig godt! Hvad siger kajser på en lille mand? Hvad Går det godt? Ja. Det går rigtig godt. Hvad så, Marie? Jeg er nødt til lige at køre ned. Er du nødt til at køre ned? Ja, nu bliver jeg nødt til at køre ned. Hvad du har lavet i dag? Er du træt? Nej, så nok lidt at være i fred. Hej Selma, kan du fortælle, hvad vi lige har lavet? Stået på ski med Filippa. Det er rigtigt. Med lys på, ikke også? Ja. Mm. Og nu er vi ved at være godt trætte. Jeg er smukker. Jeres far også. Hvem er mest? Det ved jeg ikke. Og du har været syg også. Det er godt at se dig, at du er blevet frisk. Men jeg har hovedet. Mm. Du trænger til at komme i kassen, tror jeg. Ja. Hvorfor er det sådan noget vand? Det må du. Samuel, så.
Hej. Går det? Nå, mor og Selma. Hej. Hvordan er status? Hvordan er status? Det er ja. Fint. Det er godt. Hvor er vi på vej hen? Til toppen. Til toppen. Er du ikke? Står du der på halvvejen? Nej, det er godt. Hvad siger du? Hvordan går det? Godt. Det går godt? Mm. Er du sej til at stå på ski? Ja. Det tror jeg også, du er. Nu skal jeg lige have far med i billedet også. Ja. Sådan. Så er der også lige blevet lidt fint med far her. Mm. I år. Det brænder da ikke at være. Ikke altid så meget. Hvad for en skal vi køre ned af? Den blå. Den blå syver. Det kan vi godt. Ja. Ja. Blød syver. Filmer også dig. Høbla. Kom, Marie. Hov. Hov så. Skal jeg hjælpe dig op? På næsen i dag. Men det er godt, det kun er koldt på næsen. Ja. Ja, men vi kører lige nu i stofisken en gang til. Men før kan vi også på ski, og så filmer du os også. Nå, ikke det? Ej, jeg skal til konkurrence. Ja. Du har halv 10. Klokke over 10. Ej, konkurrencen starter først klokken 10. Sagt, så er det sådan. Det er 10. Oh, no.